Det er jo gen i stemning. Mm. Det der er den morgen. Kom. Ja. Ja. Mm. Hej, så du igen. Det er for at sikre og hjælpe civilbefolkningen, så de kan få et liv. Salam alaikum. Er du med dig? Så de kan genopbygge deres land. Hvor vi går på patrulje og føler os som skydeskiver. Drengene er magtesløse, altså de må ingenting. Mændene kan ikke rigtig se noget formål med at gå. Fordi jeg er nødt til lige at fortælle dig, at Julius han har altid været op og slås med de andre drenge i dag. Nå, er det jeg spiser? Vi skal have lagt en sonde på ham. Du er super god. Din mor hun er her hele tiden. Hallo? Kan jeg høre mig? Jeg hører dig. Hej. Hej, Kjær. Og du har det godt? Jeg har det fint. Fortæl mig også, der er et andet. Nå, gå fra hjem. Pas på, vi skal have sådan nu. Jeg er sgu da ligeglad med, hvem der er derinde, for helvede. Så sig, jeg ved, hvem der er derinde! Chefen sidder på dit kontor. Jeg skal oplyse dig om, at du er sigtet for at have bombet et civilt mål, og derved forårsaget 11 civile stød. Jeg havde en stærk formodning om, at der befandt Taliban inden i... Stop lige der, Claus. Havde du piger lige? Han siger, at hans mænd ligger og bløder af. Det burde da være hans pligt at redde sine mænd. I den her butik, som er min butik, der sælger jeg frifælde. Moral og etik, det er slet ikke min afdeling. Men hvad fanden skulle jeg have gjort? Det handler ikke om, hvad du skulle have gjort. Claus, det handler om, hvad du gør nu.